Lars Rygaard, du har haft møde med finansminister Erik Lund her til eftermiddag. Hvordan ser Danmarks økonomi ud det kommende år? Det ser ganske fornuftigt ud, men vi kommer nok alligevel ikke udenom besparelser på nogle områder. Hvilke områder skal der bespares på? Det kan jeg ikke sige på nuværende tidspunkt. Yes, I agree. There's no doubt that Denmark would be economically stronger as a part of the Eurozone. But I'm afraid there are strong nationalist voices in this country. They will do almost anything to not let that happen. Maybe. Well, that is something that is common these days in almost all European countries. But we must do everything we can to fight that bad spell. You can be absolutely sure that I will do whatever I can to strengthen the European Union. I have a plan. Interesting. Is that a plan your Prime Minister will agree to? I don't know. But no one says he has to remain as Prime Minister. Udenrigsminister Martin Villum Jensen, du udtaler dig i dag til morgenviserne, at du mener, at Danmark burde tilslutte sig euroen. Hvorfor mener du det? Jamen, jeg mener jo, at vi som et lille land bør styrke vores samarbejde i EU, både politisk og økonomisk. Der er ingen tvivl om, at hvis vi tilslutter os euroen, så vil vi stå økonomisk meget stærkere, end vi gør i dag. Er det noget, statsministeren og resten af regeringen er enige med dig i? På det her område er statsministeren og jeg fuldstændig enige. Goddag, Martin. Du vil tale med mig? Ja. Det er noget, hvor vi skal snakke om. Fanden har du sagt til pressen, jeg er enig i, at Danmark støtter EU'en? Fordi jeg mener, det er det rigtige at gøre, Lars. Vi vil stå stærkere som en del af euroen. Så længe jeg er statsminister, bliver Danmark aldrig en del af eurozonen. Du må sgu da kunne se, at det er det rigtige at gøre, Lars. Lige tag med om den sag. Du lavede et nyt interview med nyhederne, hvor du undskylder og siger, at det var en fejl. Det kan du fandme med. Jamen, så må jeg jo gøre det. Marsen. Hvis du nogensinde udsætter dig på den måde igen til præsten, så er du færdig med min regering. Altså Lars, jeg bliver nødt til at understrege, at vi i Moderaterne kan ikke støtte Danmarks tilslutning til euroen. Det er simpelthen for risikabelt. Jeg er helt enig, Erik. Det var også det, jeg gjorde klar for udenrigsministeren tidligere i dag. Altså Lars, nu skal jeg ikke blande mig i din ledelsesstil. Men hvis det var mig, der havde siddet for bordenden,
så er han blevet fyret. Martin Wilhelm Jensen har altid været fjols. Det kan du godt have ret i, men jeg tror, jeg vil lade sende ikke indtil videre. It is very unfortunate that Prime Minister Rigard does not want the same thing as we do. Don't worry, Francois. I'll take care of Mars. He won't remain as Prime Minister for long. I promise. You better be right, or we can kiss goodbye to that 10 million euro. Merde. God aften, Martin. Du vil møde sig. Ja, jeg skal gå lige til sagen, Lars. Jeg har ikke tænkt mig at trække min udtalelse omkring euroen tilbage. Det bliver du sgu da nødt til. Ellers er jeg bange for, at du ikke kan fortsætte din nuværende stilling. Netop. Det er også derfor, jeg har besluttet mig for at udfordre dig som formand for Arbejderpartiet. Landet har brug for en ny statsminister. En statsminister, der kan tage de rigtige beslutninger. Jeg er sikker på, at de fleste medlemmer af Arbejderpartiet vil pege på mig som den stærkeste kandidat af os to. Du kom jo også selv til fadet på en knap så pæn måde. Det er der mange af os, der har prøvet på at glemme siden. Men jeg vil give dig et tilbud, Lars. Gå af som statsminister inden for de næste 48 timer. Peg på mig som din efterfølger. Så slipper vi begge to for en beskidt valgkamp. Tænk over det, Lars. I warned Don Raul of what happened, and here you have your payment. Marcel, what are you doing? Yeah, you're the link, Don. Great, did you make it strong enough? Yeah, I think so. Marcello, what is this, a spazzatura? It is an American invention, the screwdriver. Americano, certo. Yeah, orange juice, vodka, you know. Mi ci stanno chiamando. Take over, will you? Make sure he speaks. Yes, Don. No speak, yes? Vámonos, malparido, vas a pinche body, güey. Pinche body, güey. Esto pasa por chingar a nuestro padre. Don Maligny here. Hello, old friend. It's Lars. Lars. Lars, the golf ball collector. Yeah, it's been years. How are you doing? Unfortunately, not so good. One of my ministers is trying to overthrow me. Marcello, silencio. That sounds terrible. But what does that have to do with us? I need your men to kidnap him. I'll take care of the rest. I'm not sure we could make a deal. But remember, it's not gonna be cheap. Do I sound like I need money? Just do it! I am not your little lackey. If you ever speak to me that way again,
I'm gonna have you killed. You diabolo! It was kidnapping, but just finish him off first. Come on. Har du taget hue på i dag, Anders? Lars? Er det dig, der står bag det her? Det er det desværre, Martin. Hvorfor gør du det her? Lad være med at spille dum, Martin. Du ved jo godt, hvorfor. Lars, jeg lover, jeg skal nok rette ind. Jeg skal nok gå af som minister. Bare du lover at lade mig gå. Jeg kan ikke tage den risiko. Du ligger, som du har ret. Statsminister Lars Rygaard. Vi fik jo alle en forfærdelig nyhed her til morgen om, at udenrigsminister Martin Villum Jensen var blevet fundet død i en skov i Nordsjælland. Hvad er din umiddelbare reaktion på den her tragedie? Jeg var berørt, da jeg fik nyheden af Martins død. Martin var en fantastisk udenrigsminister. Han blev sammen både som ven og som kollega. Mine tanker går selvfølgelig til hans familie. Hvem tror du, der står bag attentatet på Martin Villum Jensen? Det er meget svært at sige noget om på nuværende tidspunkt. Men det er jo klart, når man er politik, så vil man altså være udsat. Især for folk, som ikke deler ens overbevisning. Jeg kommer for at fortælle dig, at de moderate forlader regeringen. Det skulle da ikke mene! Jo, din tid som statsminister er forbi. Det her kommer til at fortryde Erik Lund. Det tror jeg.